Hej, jeg hedder John G. Så er det blevet iPad-tid her i Danmark. Den nye iPad Air er netop at finde i forretningerne, og du sidder selvfølgelig og tænker, er den alt det værd, altså er den alle pengene værd, og skal jeg opgradere fra min iPad Mini eller den gamle iPad 3 eller 4? Det får du måske svaret på her. Lad os lige først se på forgængerne. iPad Mini, som vi har her i den gamle udgave, den vejer 308 gram. Her skal du sammenligne med, at den nye fuldstørrelse 9,7 tommers iPad Air kun vejer 453 gram. Og hvad er det så i forhold til en iPad 3 og en iPad 4? Ja, her ser du for eksempel en iPad 4. Den vejer 646 gram, og det var altså 453, vi er nede på med den nye her. Lad os se på, hvad der er i sådan en æske, når man går ud og køber den. Her er den sorte udgave af 128 GB versionen, altså den største version, der fås af iPad Air. Det her er en udgave med plads til SIM-kort, så du kan tage dit SIM-kort fra din udbyder og sætte i. Efter min vurdering er det spild af penge at købe en iPad med indbygget SIM-kort, fordi sagen er den, at de fleste telefoner i dag kan danne et trådløst netværk ganske enkelt lige ved at trykke på nogle få knapper, og der kan man altså spare penge både på at købe sig et ekstra SIM-kort og have et abonnement kørende der, men også på investeringen, der er ca. 1000 kr. I forskel på en Wi-Fi-udgave kontra en fuld cellular udgave. Og her kommer den så. Nu rydder vi lige bordet her, fordi det her er jo ventet med en vis spænding af ret mange ved. Ja. Sådan ser den ud. Det er som bare det. En iPad i plastik. Og det er kun lige, hvis vi får det af. Så skal du bare lige se her. Ej, lad os lige først se her. En oplader af standardkarakter, fuldstændig som på de andre iPads, vi har set. Det er vanlige kabel og en lille instruktionsbooklet. Det er cirka, hvad der er i kassen. Så sådan her ser den altså ud. iPad Air, som nævnt, den sorte udgave. Som du kan se, er den lige taget ud af salgsæsken, så den er hverken set op eller noget, men det er den samme Retina-display-skærm, som der sidder i det her produkt, som der sidder i det foregående. Og nu er det selvfølgelig interessant at vide, hvordan er de så i forhold til hinanden, når man sådan lige får kigget på størrelsen. Her kan du se dem ved siden af hinanden. Du lægger dem lige på bordet her, så du har en ting fornemmelse. Det er ret tydeligt, når man ser dem her fra siden af, at den gamle udgave er væsentligt højere end den nye. Faktisk er der også lavet en kæmpe reduktion på bredden af produktet. Vi taler om, at den her kant faktisk er blevet 43% smallere, og så er den forresten 20% tyndere end forgængeren. Nu lægger jeg dem lige over på hinanden her. Så prøv at se en gang her, hvor tydeligt det er, hvor stor forskel der er på de her to produkter. Lad mig sige det sådan, den nye iPad Air, det er den største, man kan sige, designrevolution, eller i hvert fald designnyskabelse, at Apple har lavet nok i virkeligheden siden den nye serie af iPhones, der ikke var lavet plastik, her til at være til overgangen, og til iPhone 4 og iPhone 5. Det er en kæmpe forskel, og når man holder den i hånden, du kan se, at jeg kan faktisk have den i en hånd. Okay, jeg har også en stor, ingen stor hånd, men det er et helt andet produkt, vi taler om her, end de foregående. Og det er lige præcis det, der gør, at hvis du har en iPad 2, den første iPad, eller måske en iPad 3, så bør du tage dine små fødder og gå ned i en forretning og se at få opgraderet til den nye version, for den er bare helt ualmindelig lækker. Prisen bare lige for at tage den her, for 32 GB versionen, der for de fleste er ganske rigelig plads, fordi mange af vores ting i forvejen ligger i skyen, koster 4.399 kr. Det er den vejledende pris. Og vil du have en 128 GB version ligesom den her, så koster den altså 5.799 kr. For Wi-Fi-udgaven. Hvis du, som tidligere nævnt, vil have den med SIM-kort indbygget, så ligger den helt oppe i 1.000 kr. Ekstra, men det er efter min vurdering altså absolut ikke nødvendigt. Udover at der selvfølgelig er en iPad Air her, så kan man også gå ud i forretningerne og købe lidt ekstra udstyr. For her vil der nogen sige, skal jeg lige det? Ja, det skal du. Fordi hvis du har et smartcover i forvejen til den gamle iPad, så passer det ikke til den nye. Og der er nogle tilbehørsforhandlere, der bliver, ret glade for det. Det her det var smartcoveret, og det er den her type, der kan foldes rundt i alle mulige forskellige vinkler, så man kan få et ekstra støtte til produktet og glæde af det, efter det, hvordan man folder den her bagved. Og så er der selvfølgelig den fulde smart case, som hvis man skal have produktet med ud i marken, altså have det med på arbejde, i skole eller hvad det er, som klart er at anbefale, altså den fulde, hvor man pakker produktet ind i sådan et stykke
læderagtigt materiale. Det er en god idé at investere i det, og det koster ikke ret meget ekstra. Men det går selvfølgelig også en hel del ud over designet, at man begynder at pakke det ind i det her. Den sorte iPad Air er virkelig flot. Ja, det bliver ikke ligefrem kønner af, at den får det her gule cover på. Her var det første kig på iPad Air, som netop nu er i forretningen.